Peter Ingemann kender vi alle sammen fra fjernsynet. Han har også en fortid på Brun Værtshuset sammen med hans far, og det har han så brugt som en god historie om en brun bodega, der hedder Den Gyldne Hest. Du møder nogle forskellige karakterer, som har de pudsigste navne, som totalt giver mening, når man er inden for det miljø. Så er du til en brun bodega eller et sjovt ballade, så skal du læse Den Gyldne Hest.